Jeg skriver en formue. Bambulegetøj og et visitkort. Du kan ikke nu fra. Jo, du går ud med min blå, sorte formue. Farvel. Hej. Jeg kommer altid tilbage. Så glad for min cykel, jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en cykel, der går det let som ingenting. En cykel larmer ikke, den bruger 0 benzin. En cykel oser ikke, som andre oliesvin. Jeg er så glad. Ja, du kan tage og få den her, den hedder Christoffer, men den koster en formue. Ja, jeg kalder mig Christoffer. Kan jeg købe den her? Den er alt for dyr for dig. Nå, der er 5 sko! Nej, jeg kan ikke sko på hjemløse. Pis! De har haft kun en halv time tilbage. Hvad er det, vi laver nu? Jeg må gerne bruge. Det er godt at sige dig igen.